Look. I'm just below Kirsten. I'm getting into it. No, los, bro, hell. Jo, vi skal. Nej, det er sgu. Jo, det er vi skal ind hernede, hvor er der. Pas på, der er mange herinde. De er alle dernede. Wow. Ja, der er mange her. Stå stille, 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 stille. Du har synes hernede. Hvis vi vækker dem, og de der vågner dernede, så er vi færdige. Der er mange her. Det klikker så meget. Oh, oh my god. Hey, vi skal lige igennem den der. What the fuck? Nej, men vi skal igennem den til venstre. Ja, det er en dårlig vej at tage. Det er en dum vej at tage. Ja, så kommer vi trigger os tilbage og går ind døren til den anden vej. Ikke så noget. Ja, hvis vi fuck op her, så dør vi. Jeg siger det bare. Kom. Bare kom. Vi går igennem døren. Er der nogen til venstre? Nej. Følg hele der vej. Hele vejen her. Ikke lys. Stop. Hvem åbner døren? Hvem åbner døren? Hvis døren åbner, hvor... I må ikke åbne døren, hvis de deres hjerte banker. Lad mig lige tage ansvar for det. Vent. Vi kan godt lige nok dem her, der er tæt på. Nej. For hvis du slår en, og den blinker som ham der, så vækker du dem. Jeg skyder med shotgunnen. Vent. We are fucked, habibi. En efter den, ikke bevæger. Jo, så stille. Stop. Ja, så fucked vi er. Wow, de er lukket. Stop. Nu. Nej! Stop. Løb. Op på trapperne, kom her op. Folk, der er mange. Kom her på trapperne, træk jer tilbage. Vi var op på trapperne. Den her er op, Bully. Der er stadigvæk nogen dernede. Hvor er den, vi gemmer os her? Jeg vil stå bare hernede, jeg vidste ikke, vi ville løbe. Skru sniper har vi sindssygt placering. Hvem skød det der foam? Det var sindssygt. De redde os. Ja. Fuck, vi mistede mig.